Hej alle sammen, velkommen til. Det her er Frederik Kuhlenbach, og han ved ikke, hvad der kommer til at ske. Lige nu der går jeg på Sjælland i en by, der hedder Harskov, sammen med ham her. Hej Robert. Ja, så er der Robert. Han ved præcis, hvad der kommer til at ske. What's up? Det vi laver lige nu, det er, at vi skal lige ind i Rema 1000, og så skal vi have nogle, noget at drikke til i aften, hvor vi skal hen til Oscar og lave grillaften. Det er i hvert fald det, han tror, vi skal. Altså, vi skal grille, men der er en lille ekstra ting, som Frederik ikke ved. Vi har tænkt os at prank ham. Er du manden med fingeren på døren, så er jeg manden med kassen på døren. Du kan godt. Fu. Det bliver fucking griner, hvis det ikke løser, jeg kan gøre det. Hvad hvis det ikke er her? Ej, det ligner. Hvad så, mand? Hej, Gulle. Hej, Bri. Hvad så, mand? Kan du se dig, mand? Lige måde. Kom indenfor. Tak. Hvad er det, så filmer du bare, mand. Hvad sker der? Så kan bare se. Yo, what's up? Kan du se dig? Altså, lige måde. Tak. Åh! Oh! Så pizza. Så pizza, mand. Pizza, mand. Velkommen til hyggen. Nej, der er ikke ting. Så er vi kommet hjem til Oscar, og lige nu der skal vi starte op i grillen, for at vi kan få noget mega frøden mad. Men vi har med vilje slet ikke handlet ind endnu. Så om lidt sender vi Robert og Frederik ned efter grillmad, så vi imens kan gøre det sidste del af pranken klar. Ja, det vi ser nu er Kulle, som forsøger at tænde grill. Åh, shit. Du er fucking god til det der, Kulle. Det er helt vildt. Har du lært det fra Ben? Ja. Fuck. Der lugter sygt meget gas, dyr. Ja, pas på. Så, kom ind. Puh, jeg skal ikke dø. Prøv lige at tænde den igen. Jeg kunne også lugte det med næsebord, mand. Ej, jeg... Kom nu også! Åh, bro, det er lige så... Det vigtigste er, at vi ikke går i panik, drenge! Så er der også, der lige har fået trukket det dårlige kort og skal ned og hente mad til alle de andre. Jeg synes, det er fint kort. Er det det? Ja, jeg kan godt lide det. Så mens drengene er nede at handle, er mig og Jonas i huset i gang med at sikre os, at kamera og lyd fungerer korrekt. Jeg skal bare lave mixi-burger, og så har jeg sagt, du skal lave burger, så siger jeg ikke for meget. 4, 6, 3. Så er der mange år. Okay, ja. Jeg tror ikke, på du kan. Ej, hvor er du dum. Nu er vi alle sammen ødelagt, mand. Au! Men jeg så møde med fingrene. Det ser satme godt ud, mand. Det gør det også. Det er satme lækkert, det her, boys. Ja. Har vi dyrt? Ikke ja, velkommen til Kulles udekøkken. I dag der skal vi lave god frøden grillmad. Hvad gør du så her? Skær lige enderne af låget. Ja. Maden er nu næsten færdig, og vi planlægger de sidste små detaljer, der skal på plads, inden vi om lidt giver Frederik sin store overraskelse, når vi skal spise. Så har vi i fællesskab fået kreeret denne lækre ret. Og det ser vildt godt ud lige her. Det ser vildt godt ud. Det er fucking så er der vlogception igen. Hvor meget, hvor sulten er du på en skala fra 1 til 10? 9. Okay. Jeg glæder mig til at smage din guacamole. Det gør jeg også. Og bacon. Jeg skal fandme også have meget bacon. Vi har købt det, der hedder blodpiller. Det vi så har planlagt er, at Robert om lidt skal begynde at hoste, mens vi sidder og spiser. Hvorefter han går ind i køkkenet, tager en blodpille i munden. Og så er mig og Jonas job
og få Frederik til at gå ind og tjekke til ham. Longboard. Imens Kulde ligger på gulvet og hjælper Robert, snakker jeg i telefon med alarmcentralen. Eller, som vi kalder ham, Mads. Robert, prøv at høre, nu kommer der noget til. Okay? Robert? Finde, så du skal det der ikke virke. Kæft for det godt. Fuck, det er sindssygt, drenge. Ja. Shit, det var svin. Jeg troede, det var din guacamole. Jeg ved det ikke, hvad du ved. Ej, hvor var det. Jeg har spyttet i morgen til. Jeg kunne nok slå. Jeg spyttede det der. Jeg kunne ikke klare det. Hvor lang tid har I planlagt det der?